Hej altså, sammen, og velkommen til i en kanal Og i dag, der skal vi simpelthen spille noget, som jeg ikke har spillet i rigtig lang tid Og som jeg bare gerne ville tænke, at jeg kunne tænke mig at spille Og det er simpelthen noget Skywars, for det er så lang tid, jeg spillede Skywars Og det er lang tid, jeg har bare har været inde på Hypixel Og faktisk så har vi jo YouTuber Rank herinde, hvis I kigger her YouTuber Mester Hvis vi lige skriver i chatten Hej, så prøv at se, så står der YouTuber, det er rimelig sejt Så, øh, så det er vi simpelthen blevet, og øh, man kan ikke rigtig noget specielt, tror jeg jeg er ikke sikker på, at jeg kan noget. Men, øh, men, men ja, det er da meget sejt. Så hvis vi lige går ind her i Skywars, så det er jo det gode. Uh, det, det, det giver nostalgi at komme herind igen og bare spille det her. Er der nogen af jer, der stadig spiller det her egentlig? Jeg tænker, at vi tager den her Ender Den har vi allerede. Så får vi en ekstra kiste hernede. Jeg har lige spillet et par games, bare lige for at se, om, der det var noget vildt. Og jeg, ja, jeg, jeg, jeg slævede faktisk. Jeg dræbte faktisk et par stykker. Så det var ret, det var ret fedt. Og oh, så tager vi lige noget gear her. Det var de gode gamle tid. Er der nogen af jer, der stadig spiller Skywars? Skal jeg lige høre faktisk om der er, eller om det er, det er totalt dødt. Er Skywars en død meme, eller, eller er der stadig folk, der spiller det? Okay, øhm, lad os lige gøre sådan her. Vi skal også lige have noget, nogle blocks her. Og sådan der. Og oh, vi havde godt gear helt fra starten af, sådan der. Jeg skal bare lige se, om der er folk, der kommer hen til mig. Det er der ikke. Yes. Ser det, Åh, oh, hej. Åh, oh, vi kan lige høre det. Bam. Ah? Ah, så ved du, så skal du lige. Boop. Åh, oh, get ramt. Get ramt. Jeg kan huske, det her ikke, det er, det er seriøst, det, det er det bedste i verden, det her Det er sådan, det, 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 det træner ikke, åh, oh, sådan der, så løber vi Åh, oh, det kan vi ikke, det kan vi ikke Så gør vi sådan her Ja tak, Og på den anden side Så der, bum, pum. Ja tak, åh, oh, sådan der, sådan nu Sådan nu, vi rusher Så er det rusher-teknikken Han kommer sikkert, åh, oh, sådan, nej, nej, nej Jeg kan okay, mærke ham her ikke Han er okay god, men ved du hvad Åh, oh, sådan der, sådan nu, sådan nu, åh, oh, okay, der er sådan, sådan der. Sådan der. Hvad faldt han! Han faldt! Vi nakkede ham. Han faldt, og oh, det er selvfølgelig ærgerligt Okay, vi har fået et kill allerede. Yes, okay. Så skal vi lige hurtigt gøre sådan her. Oh, hvad sker der derovre? Der er noget lyn. Der er noget lyn, det er ikke godt. Okay, men det er rigtig midten. Det er rigtigt. Vi skal have været ind til midten. Der er rimelig gode ting inde på midten. Der skal. Vi... Oh, kan, jeg, kan jeg overhovedet komme derop? Og oh, de har allerede åbnet de der kister. Ja, um, yeah, vi gider ikke gå derop, eller jo, det vil vi faktisk gerne. Men, uh, men kisterne er taget, så det skal i hvert fald ikke være derfor. Sådan her. Okay, lad os prøve at tage her. Er der... Pile? Jo, tak da. Okay, men der er, fuck, der er fuld diamond, kan jeg se. Åh, oh, diamond hjelm. Det er lige det, vi skal bruge. <laughs> min diamond hjelm. Okay, så det er ligegyldigt. Hej. Åh, oh, sådan der. Hej med dig. Åh, oh, der, var lige en, der var lige en fire arrow der. Uh, uh. Han har ikke så meget liv, men ved du hvad? Åh, oh, der kommer en mere. Der kommer en mere. Det er ikke Der. No, no, no. No, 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 no. Ah, damn Vi kom på andenpladsen. Ah, men altså. Okay, hvor mange kills? Vi fik et kill. Ja, yeah, det var jo... Det var jo fint nok, kan man sige. Den her gang, der skal vi vinde. Vi skal i hvert fald have et par wins i det her spil. Det kan jeg godt sige. Ja. Vi skal i hvert fald have en, og måske to, hvis ikke jeg... Hvis ikke, at jeg er alt for dårlig. Så skal vi i hvert fald have en eller to wins. Okay, vi gør sådan her. Ja, tak. Og et svær. Og det der speed er altid godt. Sådan der. Læg med den der. Speed på. Bam. Sådan. Og vi har kun et stone svær. Men ved du hvad, det er også fint nok. Vi kan stadig godt dræbe folk med stone -svær. Hvis vi lige kan komme ud af spawnen her Det er faktisk en Halloween map det her Jeg kan huske det her map Men det er bare blevet lavet Halloween-agtigt Okay så vi gør sådan her Og så bam Ja tak Og der er en her Der er en lige der Huh Huh skal du ned han er, han er helt forvirret Han er helt forvirret Udover Ja tak Ja tak Åh oh, hej Hej med dig 5 HP 5 HP Ned med dig Åh oh, der kommer en Der kommer en Der kommer en Løb der kommer en Bum Drik den der Spis golden apple Skift over til den der uh, den der Ja tak Speed Oh god oh god Oh god, det er ikke godt det her, det er ikke godt det her Speed, speed, sådan der Og oh, sådan der Så skal der løbes, så skal der, så skal der blokkes Der er en mere, der er folk over det hele Der er folk over det hele han bag mig? Han er nok bag mig Han er højst sandsynligt bag mig Han er her bag mig, der er ikke han er, han er ikke andet end bag mig Sådan der, vi tager den her ned Og så bam Jeg ved ikke om det, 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 stoppede ikke rigtig noget vel Men hvis vi gør sådan her Sådan der, ja tak huh. Hvad vil du nu gøre? Jeg er helt seriøst. oh, og så vi ned på, mens han ikke ved det. Han aner ikke noget. Han... Oh, nede med dig. Mange så vi. Vi har tre, tror jeg. Tre kills, ja. Yes, okay. Huh, det er altså stressende. <går> er det bare mig, eller er det her her stressende? Jeg synes, det er virkelig stressende. XP, gå hjem med XP. Åh, oh, hej med dig. Hej med dig. Og oh, vi er næsten fuld gear. Det er jo rimelig godt. Og fuld. Åh, oh, ja. Jeg har slet ikke kigget på. Åh, oh, godt. Oh, den er god. Åh, oh, det er godt. Og oh, en blaze. Jo, tak. Jamen, altså. Altså, vi er nok. Åh, oh, der er en kamp. Der er kamp der skal du ned hva? så er det der, ligesom lige skal... Oh, han har strength. Ja, yeah, det var dumt. Det var godt nok dumt, tror jeg. Det tror jeg faktisk var det dummeste, der nogensinde er sket i mit liv, det her. Det tror jeg faktisk var noget af det dummeste. Ja, yeah, det var nok det var dumt. Dammit, dammit. <laughs> så er det en, jeg skriver. Mr. Spyplant, Mr. Noob. Okay, okay, og okay. så er der ligesom dømt kamp, kan jeg godt se. Der er en, der ikke kan lide mig. Jeg ved ikke, om du kender min kanal. Det tror jeg lidt ikke, du gør. Jeg tror bare, du tænker, han er YouTube rank, han er noob. Fordi hvorfor? Okay. Jamen, jeg skal vise dig, hvem der er noob, altså. Det skal jeg da nok vise dig. Hvem var det, der skrev det? Hvad hedder han, der skrev det? Han hedder... Øh, han hedder et eller andet med sæt. Okay. En eller andet med sæt, han skal fuldstændig dø. Fuldstændig. Det er min mission. Jeg er ligeglad med alle andre. En, der hedder sæt. Hvis vi kigger i chatten og ser, om der er en, der hedder sæt, om, øh, om han er død. Okay, er der en med sæt? Der er ikke nogen med Z her. Ved de skal stadig dø alligevel. De skal stadig dø alligevel, jo. Åh, oh, hej. Og dig. Kan du lige dø? Ja, tak. Det med dig. Åh, oh, spooky, et eller andet. Yes og dig, uh, det er det, der er godt ved string, så får man, åh, oh, hvad er det der, what, right. undskyld mig, hvad, ja, men okay, Uh, er vi nede her, sharpness 1, det kan vi ikke rigtig gøre noget med, øhm, um, ja, yeah, det er fint nok, okay, er ham der væk, ah, men han er død, dammit, han er død, dammit, eller det er jo, selvfølgelig er det fint, åh, oh, teksten 5, er det bedre, det tror jeg ikke er bedre, men, dammit, han er død, ellers, <laughs> ellers kunne det være fedt, hvis jeg lige kunne, um... Kunne dræbe ham, fordi at han sagde, at jeg var noob, men okay, han er død før mig, så man må sige, at han er jo lidt mere noob end mig. Haha, Efficiency P-Action kan det godt tage. Bare lige have den nede her. Okay, og der er en her, og oh, den er slet ikke blevet looted. Hvad er det her, Protection 5, Survivor Pants, jeg ved ikke, om det er bedre. en T. pre eaten. Instant Eat, Grants 4, Absorption Heart, but get weakness 2. Ah, der tænker jeg lige, at det bliver nej herfra. Weakness 2, jeg vil, jeg vil hellere ikke kunne skade, men selvfølgelig. Ja, jeg ved det ikke. Jeg tager... Nej, ved du hvorfor er der balloner? Hvor kommer der balloner fra, med det hele? Åh, oh, vi skal lige se. Er der hvor mange? Der er to tilbage. Kan vi lige se nogle? Åh, oh, der er en nametag der. Og... Oh. Ja, det er det eneste, vi kan se. Et nametag der. Så jeg tror, hvis jeg nu stiller mig herovre på den anden side... Ja, yeah, så er det nok kun ham der, som... Ham der, han sneaker sikkert bare et eller andet sted. Han vil ikke findes, men ved du hvad? Så skal han der også dø. Har vi rimelig godt gear? Vi har rimelig godt gear. Kan vi måske lige spise en? Nej, ved du vi har sauce in Og så... Uh, uha. Uh, uh. Han skal ned. Han skal ned. Ja. Uh, hvad? Uh. yeah. Hva? 3 HP. Hva? Jep. Ned med dig. Okay. Uh, hvor har den sidste henne? Ham den sidste. Jeg skal vi lige se, er det en bedre boo? Survivor Pains. Jeg forstår ikke det der Survivor Pains. Det er lidt mærkeligt. Er det bedre uh, svær? Kan vi få sværet? Kan vi ikke få sværet op? Det, det, det er lige oven på mig. Ha, h hello ha hello ha Nå, det, det er sikkert deroppe, det er sikkert en glitch 100% det er bare en glitch Okay Sharpness 1, okay vi burde egentlig, hvis vi har en anvil, Så kunne vi godt nok slå mange af de her ting sammen Det kunne vi faktisk, vi kunne slå dem sammen til sharpness 3 Okay, er der en anvil den sted? Er der en anvil? Åh, oh, der er en anvil! Hey! Jamen, det var da ikke så svært Og så den, de her to skal slås sammen Sådan der Og så Ja, der skal vi lige bruge et par levels. All chests have been refilled. Ooh. Oh. golden apples. Eller äh, grande. og oh, jeg tror det her kompas gør, at jeg kan se, hvor han er henne. Det håber jeg lidt. Og oh, en power 5 bu. Ja tak. Mere af det her. M flere pile. Han kommer bare, altså. Han kommer bare. Vi skal bruge nogle, øh, nogle øh, hvad hedder det? Øh, uh, XP. Noget XP. Er der noget XP, jeg lige kan få her? Hvor er han overhovedet henne? Han har, han har sig ned et eller andet sted mere af det her. Men vi har jo den her, så vi kan ligesom kan se, hvor han er henne. Men. Åh, oh, XP. XP, XP. Uh, bah bah bah. Vi tager en lige med den der. Kan vi lige hurtigt sådan her. Okay, så skal vi have en ud. Er der sådan en ud her et eller andet sted? Der må være en ud samme sted. Det er der også. Okay, så det vil sige nu. Oh, vi kan få sharpness 3. Kom an. Okay, vi skal finde ham. Vi skal finde ham. Vi skal ham. Nu skal vi ikke lave sjov mere. Okay, han er den der vej. Han er den her vej. Han er måske. Åh, oh, han er dernede. Er han dernede? Jeg tror han er dernede. Oh, der er TNT. Det er rigtigt. Oh, vi kan lave en TNT-kanon. TNT-kanon. Åh, oh, hvordan, hvordan får vi den til at light? Hvordan får vi den til at light? Åh, uh, uh, oh, ja. Det er rigtigt. Vi har um, en lever. En lever. Den kan vi jo lave. Hvis vi lige... oh, er det her blevet til en survival-serie? Eller hvad sker der herovre? Okay. Uh, to af dem her. Uh, sådan der. Levers. Ja, tak. Huh, Og så TNT. Yes. Han er jo dernede, ikke? Så hvis vi nu gør sådan her. Og så vi lige... Vi lige siger... Øhm, vi skal lige hurtigt have det bygget lidt op, tror jeg faktisk. Et eller andet... Oh, et has expired. Det var bare en eller anden friend request. Okay. Så hvis vi gør sådan her. Øhm, og så vi lige gøre sådan her. Og så siger vi måske sådan her, sådan her. Og så gør vi sådan her. Og så først den her. Og så den her. Yep. Det burde sige... Bum. Og... Ja. Yeah. Ja, sådan. Sådan der, ikke? Men nu har jeg så ikke flere. Det var det irriterende. Kan jeg skyde dem? Uh. Ja, jeg ved ikke helt om det er det værd, det, det kan man sige. Og just to refill. refilled. Jeg skal ikke bruge flere chests. Jeg skal bare nakke ham nu. Jeg skal bare ikke falde ud over. Åh, oh, okay. Godt, den ikke. Uh... Yes. Han burde være hernede hvis vi kunne shift. Hej. ikke om man laver en trap. Sig ikke du kan lave en trap på mig. Hvad er det for noget? Kan du ikke bare dø? Kan du ikke bare dø? Altså, jeg mener. Og oh, han er derude. Okay. Og okay. Oh, han er der. Hello there! Hello there! Hvad? Hej! Åh, oh, din trap virkede ikke, hvad? Jeg er ked af det. Hej! Oh! Oh, hello there! Hello there! Um, bam! Bam! 3 HP! Okay, hvis vi nu lige gør sådan her. Og gør sådan her. Og gør sådan her, så gør vi lige sådan der dernede. Og oh, den der. Den skal lige forsvinde. Det er den, der gjorde, at jeg skulle falde ned. Det var en trap. Har jeg en økse? Jeg har en økse. Oh, hej! Hello there! Hej! Haha! Sådan. Ja tak. Ja tak. Vi har vundet vores første game i lang tid. Det var da ikke så svært. Og nu spiller vi simpelthen duos, fordi jeg tænker, nu har vi simpelthen lige klaret solo, så ja, der kan vi godt lige spille noget duos og måske prøve at få et win her. Um, og oh, jeg har fået det her, jeg har fået det her kit. Det ved jeg ikke helt. Uh... Ja, jeg tog random kit og så fik jeg det her, så det var okay. Okay, hej. Uh, hvis du lige bum, så har vi lige fået speed back to. okay. Er du jeg fik et chok? Åh, oh, jeg kunne, altså, så er så pludselig her jump boost Hvem har givet mig jump boost med det hele? Er der, altså venner Er der ingen der kan advare mig om lige at få fået noget jump boost Inden jeg, inden jeg øh, altså, får et hjerteanfald altså. Okay, sådan der, så er det ind. så er det en, hej teammate, det er faktisk vildt godt der, det, det, er vildt godt der. Mig og min teammate, vi tonser bare, der skal tonses ind til midten, have de gode kister, gode kister, er der nogen der kommer ind, nope, vi, vi er de første, så er der en af dem her, jo tak, og så er der en herover. den har jeg lavet en lutet, nevermind, jeg skal lige bruge den der, okay, Åh, oh, hej! What's up, var fuld diamond, uh, guys. Yep. Det bliver den fra. Det bliver den herfra. Det bliver, det bliver det ellers tak. Det bliver det ellers tak. Timmy, du må... Han er død. Han er død. Jeg mener, jeg må, jeg må klamre mig selv, mener jeg. Yes. Men ved du det kan vi også godt. Der er allerede en, der er her. Hej, der er en diamond guy. Kan vi nok ham? Vi har ikke selv særlig godt gear. Åh, oh, der er Nej. Okay, hej. Huh. Så skal han ned. Så skal han ned. Nu er det nu, jeg viser, at jeg kan nakke en, selvom han har bedre gear end mig. Og så er der en der. Men vi har strength, så ved du hvad? Du kan dø. Og dig. Også dig. Yes, kan du lige dø? Han døde os! Huh. Og der er en der, der er en der, der er en der. Det kan vi, det kan vi simpelthen ikke klare. Der er en der, der er en der. Han er der. Uh, vi skal faktisk over på den der ø. Oh, no, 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 no. Nej. Nej. Vi nåede det næsten. Damn it. Hej, med dig. Jeg ved ikke lige, hvem vi har fået som teammate. En eller anden mand. Uh, bum. Men, vi har ikke rigtig fået noget særligt godt gear. Vi har fået en af dem her. Og hej. Hej, hej. oh, hi. Hi, hi. Oh, oh, tak for det. Se, der er endelig en sød en. Tak. T tusind. Jeg ved ikke, om øh, jeg har ikke rigtig noget gitter, men øh, men ja yeah. Så det er jo meget godt, kan man sige. Åh, oh, der er en. Der er en. Der er en der. Der er en der. Kan du, kan du lige, kan du eventuelt lige, øh, bum. Oh, oh, yes, yes. Sådan. Det er højdepunktet. Hvor skal vi hen? Hej, skal vi blive her? Øh, uh, der kommer rimelig mange folk. Der er folk. Der er en bag Der er en bag Pas på. Pas på. Jeg har ham. Sådan, jeg havde ham. Bare rolig. Bare rolig. Åh, oh, vi har fire resistance. Jeg ved ikke, hvad jeg skal bruge til, men øh, uh, det er ikke, ring. Vi kan også... Åh, uh, oh, der, der, sker ting. Der sker ting der. Det er ikke... Det er ikke... Det er ikke... Det ikke... Det, det de skal... Uh, lad være med at prøve det derhjemme. Skal jeg lige sige. Øh, uh, bum, bum. Hej. Stive. Hvad mener du Ja, yeah, så... Jeg synes lidt, at... Uh, boop. Det går lidt langsomt, kan du ikke få gang i den her og tage en t ting øh, snart? Jeg synes, <laughs> han slipper der. Team kom her, kom Team Prø Prøv her. hør. Hej. Hej, kan du ikke starte den? E eventuelt starte kan den? Du, kan, du, kan I ikke starte? S start. For, forstår jeg, de dansk. Screeny. Kan de se, at jeg er YouTuber? Kan de se, jer jeg er YouTuber herinde? Kan. Undskyld, mig, undskyld mig, kan I se, at jeg er YouTuber? Jeg har virkelig meget. Jeg, skal nok jer. Kun hvis jeg kan nok jer. Kun, kun hvis jeg må nok dig. Kom on, mand. Altså, hvad er det, I laver? Nej, nej, nej. Nej, det er ikke mening. Undskyld, du skal nok få et screenie. Du skal nok få et screenie. Never mind. Du, må ikke få et screenie. Men, øhm, jeg er lidt stuck her. Jeg er ret meget stuck. Og de, men de dræber mig ikke. Det er jo ret fedt, kan man sige. Og oh, jeg kan lave nok, om Eller Nå, okay. Okay, ved du hvad, vi bliver nødt til at vinde. Nu har han skrevet et eller andet til mig, som jeg ikke forstår på noget som helst, nogen helst måde. Jeg ved ikke, hvilken sprog det er. Men hej med dig. Kan jeg lige hurtigt få den her kiste ned? Please, der er en diamond chestplate. Der var ingenting. Åh, oh, er, der, er der folk, der gerne vil blive dræbt her? Åh, oh, der er folk, der sidder Jeg synes, åh, oh, det er en charge Halløj. Sådan. Okay, jeg er måske lidt Åh, oh, hej. Oh, hvorfor er der? Der er folk hernede. Der var folk hernede. Åh! Oh. ikke spring. Ikke spring. Er, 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 er din din ven? Åh, oh, han er der, han er der, han er der Uh, jo, uh, det var tæt på, det var tæt på Lige der ikke er andre Er der andre? Creeper, jeg synes ikke, du gjorde noget Jeg synes ikke, du gjorde noget for holdet Øhm, um, åh, oh, der er ikke, der er andre ting Jeg kan godt lide at tage nogle af dem her, som vi måske, åh oh. Hmm Hvor kom de fra egentlig, når de ikke byggede sig derover fra? Vent, har de så I slet ikke taget deres loot? Har de slet ikke taget deres loot? Jo, det har de Okay, vi har, vi har fået sådan en her Ja, jeg kan lide noget speed. Okay, nu er vi alene. For min team er død. Åh, oh, ja tak. Ja tak, det er det godt. Bam. Op, oh, bam. Sådan. Øhm. Um, Så so det, det er det jo meget godt, kan man sige. Det går jo fint nok. Lige, lige nu går det fint nok. Så hvis vi lige... Okay. Ved I hvad, den her gang, vi kan godt, vi er godt vinde 2 Kan vi vinde 2 1 Hej. Woo. Ja, ned. Ned. Åh, kom nu. Vi har ham, vi har vi har ham. Yes. Hvor er han hen? Hvor er han hen? Hvor er hen? Der. Åh, oh, uh, det var tæt på. Åh, oh, der er en mere, der er en mere, der er en mere. Damn it, damn it. No. Hej. Nu jeg det her det, er det sidste game, tror du så, du kan hjælpe mig med at vinde? Jeg tror ikke helt på det, men ved du hvad? Lad os håbe. Lad os håbe. Man kan altid håbe. Hvis vi nu gør sådan her. Åh, oh, ja tak. Men du kan faktisk få den tilbage. Det er fint nok. Øhm, sådan her. Og så kan jeg lige få en hel masse maskotter. Bum, bum, bum. Så, so, nej, I skal ikke... Jeg skal ikke skyde på, øh, Undskyld mig. Men så vidt jeg ved, at vi venner herover. Så vidt. Åh. Åh. Var nej. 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 Vi venner. Undskyld, men. Siden hvornår er vi blevet uvenner? Um. Vi kan da lige gøre sådan her. Siden hvornår var vi uvenner? Jeg har det mig, der har fundet jeg Fået jer frem til livet. Og så slår I på mig. Ej, min ven stadig. han er død. Han hjælper mig så ikke særlig meget. Oh, Ja, tak. Han hjælper mig ikke særlig meget med at vinde. Men, øh, åh, oh, hvad sker der her? Der er alle mulige lyde, som jeg er helt, øh, forvirret over. Åh, oh, en hjelm med protection 5, den kan vi godt tage. Den kan vi faktisk rigtig godt tage. Øh, uh, åh, oh, er, der, er der en her, der, er der en her, der skal, der skal næme nakken? Næm med din nakke! Nej, nej, det er ikke Okay, vi skal lige ud og se det her. Hej med dig, hej med dig. Haha, hvad? -ha, Haha, hvad skal du ned? Hvad? Så lige på så brænder du, hva'? Åh, oh, og så dig, også dig. Også dig, ja tak Og oh, er du sindssygt en buff Er du sindssygt en buff der Det er sindssygt, det er en buff uh, ja, Det er en buff uh, zombie det der Det er da helt sikkert Kan du lige dø? Nej, What? what? Nej Jeg troede vi havde den Hvorfor tog min zombie to mit gear? Det er selvfølgelig ærgerligt Men i hvert fald, så vil jeg sige tak fordi I så med på den her video af High Pixel. Skywars, ja, yeah. fordi at, øh, jeg synes det var rimelig sjovt, hvis I gerne vil have at jeg spiller måske mere Skywars, eller prøver noget Bedwars, tænkte jeg også lidt på at spille i dag, så, øh, eller ikke i dag, men sådan på en anden tidspunkt, så øh, hvis det er, at I gerne vil have at jeg skal spille noget Bedwars, så kan I jo også lige hurtigt skrive det ned i kommentarerne, fordi så kunne det være, at jeg kunne spille noget Bedwars, det er også lang tid siden, og det er stadig sjovt, det er jo ikke blevet mindre sjovt, det er ikke fordi jeg har gjort spillet dårligere, det er måske, altså, det eneste der kunne være, det var, at det var blevet mere kedeligt, fordi man kendte det, men øh, jeg synes stadig, at øh, nu, nu, har vi holdt en pause for Bedwars, så nu kan det jo være, at vi skal spille det igen, skriv i hvert fald ned i kommentarerne, hvis I vil have det, og så er der ikke at sige. End at vi ses til næste video. Ej.